Sølle 38 sekunder går der, før anfører Dirk Kauf sparker holdet til at få mesterskabet. Og 36-årige Kauf er slet ikke til at styre. Der er ikke engang spillet et kvarter, og nervøsiteten er afløst af ekstatisk jubel i Rotterdam. Mod slutningen af opgøret er Nikolaj Jørgensen med til at tænde yderligere op i festen. Den tidligere FCK'eren skaffer Dirk Kauf et straffespark. Sådan gør en rigtig anfører. Tre mål i afgørelsens halvanden time. Kort før tid reducerer Herakles til 3-1, men det ødelægger ekomøder i Feyenoord-lejren. 18 års mesterskabstørke er om sider brudt, og med 21 mål ender Nikolaj Jørgensen som den første danske top.